Godmorgen igen. Så er jeg ved at uploade den video. Klokken er ikke så mange. Den er kun lidt over 8. Mit vækord er ikke ringet, den ringer nu. Nej, jeg laver så en ny videoserie. Som hedder noget med, nu kan jeg huske, hvad det hedder. Jo, jeg fylder 60 år om 4 år til november 2026, del 1. Det er så del 2. Klokken er ved at være 8:30. Væk ud og slået fra der. Men det er så sommer 2022. Det er så midt i august nu, så 16. august. Og jeg har stadig, at det gælder under nogle 7.000 kroner. Altså, jeg kan ikke ske så meget i mit liv, før jeg kommer ud af at det gæld. Altså, jeg prøver ikke at være gældsfri eller sådan noget, men i hvert fald, jeg kan ikke gå og betale 7.000 om måneden. Og samtidig have penge og sådan noget. Jeg har jo dog, først og fremmest skal jeg have penge til mit almindelige mad og sådan noget. Jeg skal jo starte med, at min gæld kommer ned, så jeg har 3-4.000 kroner om måneden, bare til at købe mad og sådan noget, almindelige ting. Jeg skal også købe. Men jeg kan jo ikke ligge og rejse rundt, når jeg kun har 3.000 om måneden og sådan. Nej, jeg kan jo ikke ligge og rejse rundt i udlandet, jeg kun har 100 kroner om dagen til mad og sådan noget. Så jeg skal også have et sted at sove, og jeg skal også bruge penge til transport og sådan. Så min YouTube-penge er jo ikke så meget, det kommer måske bare til at ligge omkring der, mellem 1.000 kroner og 2.000 kroner. Så min YouTube-penge er bare sådan lidt ekstra penge. Nej, jeg er nødt til at, men jeg er også på førtidspension. Der er også ting, jeg må også tænke på, hvem jeg er. Sådan noget. Jeg er en ældre mand på førtidspension. Og jeg har nogle gange fået det liv, jeg har fået. Jeg lever mit liv alene her uden. Jeg har ikke nogen familie, børn og sådan noget. Jeg har ikke nogen formue, og jeg har ikke nogen opsparing og sådan noget. Så jeg har kun alt det her gammel ravelse her. Min Anders Sandblad og sådan noget, det er sådan, hvad jeg ejer. Gamle tegnes værdi, der er ikke rigtig nogen værdier. Men for mig har det jo værdi, jeg kan godt lide de her. For mig har det værdi. Men der er mange, de gav jo ikke engang, de fik det gratis. De vil ikke engang have sådan nogle Anders Sandblad. Der er en mand, der stadig prøver at sælge 2.000 Anders Sandblad super billigt. På Blå Avis. Jeg kunne godt tænke mig at købe dem, men jeg var ikke bare synes, at jeg skulle bruge 2.000 kroner på det. Så der er ikke nogen, der har givet at købe hans 2.000, lige så mange ensemble som her. Nærmest for 2.000 kroner eller så. En kronestykke. Nej, det er dem, folk de fik dem gratis, og vi gider, at jeg så kan have 200 kilo ensemble ind i deres hjem. Hvad de dog skulle bruge det til, eller 500 jumbobør. Der er over 500 sådan nogle jumbobør. Hvad folk skulle bruge det til at have 500 jumbobør og 3.000 Anders Sandblad. Selvfølgelig deres stue og går og slippe rundt på det. Og tusindvis, hundredvis af andre tegneserier, de lugter og fylder og sådan noget. Nogle af dem kan lugte så. Så skulle man bo et lille hus, hvor man havde en kælder, hvor man havde et kælderrum. Et godt kælderrum, opvarmet kælderrum. Man kunne have alle mulige ting og sådan noget. Nej, der er så 4 år til, at jeg fylder 60, men jeg bliver også nødt til at tænke på, der er ting, jeg ikke når i livet og sådan noget. Men så prøver jeg at nå nogle af de ting, jeg sådan kan. Ja. Jeg kunne, altså først og fremmest bliver jeg nødt til at komme ud af mit gæld. Så hovedet skal jeg have penge til noget som helst. Jeg bliver nødt til at forsøge at gøre, som jeg gør nu. Få nogle flere penge til rådighed. Simpelthen bare for at have penge til mad og transport og sådan noget. Altså mad fra Lidl og Netto. Og sådan nogle ting. Jeg skulle gerne have over 3.000 om måneden. Jeg skulle gerne have over 100 kroner om dagen, bare så skulle leve nogenlunde. Jo. Så men hvis jeg ikke har noget, hvis jeg ikke har noget gæld og sådan noget, jamen så vil jeg have måske 7-8.000 kroner om måneden efter min førtidspension. Det svinger selvfølgelig de måneder, hvor jeg har elregninger, bredbånd, hvor jeg har boligopskrivning og sådan ting. Jeg står stadig opskrevet en del steder, 6-7 steder står jeg opskrevet, også inde i København og sådan. Men jeg kommer altså ikke fra København, jeg har aldrig boet inde i København.
Der var også mange år, var der alle mulige skyderier inde på næsten flere gange om ugen, var der skyderier af bander inde i København, alle mulige steder på Nørrebro mest og andre steder. Så jeg havde ikke den store lyst til at flytte ind til København, når der folk blev skudt i gaderne nærmest hver uge dengang. Så jeg skal også tænke på, hvor jeg skal bo i København. Det er ikke ligefrem, jeg skal flytte ud på Nørrebro. Jeg står også opskrevet på bolig ude på Nørrebro. Men jeg står også opskrevet i Københavns Sydhavn. Københavns Sydhavn er ikke rigtigt, men Københavns Sydhavn kan også godt være et socialt belastet sted. Der er meget druk og sådan nogle ting. Og hvor ellers noget, det går også an på, hvordan jeg lever sådan noget. Hvis jeg lever et liv med druk igen og øl og sådan noget. Så måske ikke lige det bedste sted, jeg flytter ind. Et, hvor der er alle mulige værtshus og sådan nogle ting. Altså, jeg skal ikke ende med at sidde og drikke øl op på Sydhavns Torv eller sådan noget. Nå, det hedder så Anker Jørgensens Plads eller sådan noget. Det hedder, jeg kender ikke, jeg har ikke været derinde i mange år. Nej, jeg skal ikke flytte ind i København, fordi jeg skal sidde og drikke billig øl på gaden. På den måde, jeg skulle bruge København på en anden måde. Så med det der med mit bolig er sådan lidt uafklaret. Altså enten jeg kan også bare blive her. Jeg kunne lade mig genhuse 10 måneder, og så komme tilbage til min lejlighed. Men det har jeg ikke. Det synes jeg ikke. Jeg vil godt prøve noget nyt. Så er jeg så næsten hellere ned til Lyngby. Så vil jeg hellere genhuse sin nye lejlighed nede i Lyngby. Men det bliver så dyrere end det her. Fordi der er ikke nogen af sådan små billige etrums. Der er ikke sådan nogle små billige etrums under 3.000 nede i Lyngby. Jeg kan ikke få sådan en lille etrums på 30 kvadratmeter. Der er der godt nok noget, der hedder Bondebyen, men de er også ved at blive renoveret der og genhuses. Så, men det er lidt uafklaret med mit bolig, hvor jeg skal hen og sådan noget, men det ved jeg nok mere om til næste år, til næste sommer, fordi de er i gang nu med at skal godkende projektet, og det er ikke lige nu, de står og skal renovere. Det bliver nok i start i gang i næste år, men tiden går jo. Det er september snart nu, så vi er jo snart i år 2023. Så det er også derfor, jeg forsøger at pakke mine ting ned, fordi enten skal jeg skal genhuses 10 måneder et eller andet sted og tilbage til den lejlighed. Ellers så skal jeg flytte til en ny bolig. Så uanset hvad jeg gør, så skal jeg have pakket mine ting ned, og det går. Fordi jeg har så lidt penge, det går så lang tid og så langsomt at få skabt kasser og sådan noget. Jeg mangler mange flere af de der. Det er derfor, min gamle mor har købt dem for mig. I Jysk, de her. Skal også have nogle flere, men jeg kan ikke bruge min YouTube-penge på plastikkasser og sådan noget. Jeg skal også bruge mine penge til noget andet. Så jeg skal bruge et par 1.000 kroner på sådan nogle opbevaringsboks. Alle de ting, der ligger rundt omkring, de skal ned i et eller andet, jo. Jeg kan ikke flytte med det sådan her. Og jeg gider ikke at have alle mine ting ned i sådan nogle flyttekasser igen. Jeg havde jo næsten 7 år, havde jo helt bjerg flyttekasser stående. Det er dem, jeg har pakket op, jo. Jeg har 22 tomme flyttekasser sådan nogle nede i mit kælder, men de er jo så over 15 år gamle. Det er sådan nogle, der er skadet, og de er sådan sunket sammen. Så enten skal jeg have 20 nye flyttekasser, ellers jeg skal have noget, og de kan komme i. Men det var ikke for alt muligt, men det er jo sådan, kom også sådan til at gøre ikke sådan status på mit liv, jo. Det er sådan næste par år, fordi 60 år er jo der er et stort rundt hjørne i en slutning af ens liv, jo. Men mine 60 år, jeg kommer ikke til at fylde 60 år på den måde, jeg har haft det langt. Et langt indholdsrigt liv og børn og familie og har været på arbejdsmarkedet mange år, og mine børn er blevet voksne og flyttet hjemmefra og sådan noget. Plus jeg har haft det langt, lidt 20 år, 40 år man har rejst, jo. Altså nogen der er 60 år gamle, de har ligget og rejst rundt 40 år nærmest, har kørekort 40 år, jo. De har haft kørekort måske før de er 20 år gamle, og så startede deres liv med at rejse rundt og sådan.
haft både og mange, mange forskellige biler og haft sommerhus og sådan noget. Det kan godt være, at de ikke har, men det har måske rejst rundt meget og så i 30-40 år. Jeg skal først til at starte med det, så jeg når jo ikke. Jeg kan ikke nå at rejse rundt, hvad folk har gjort på et helt liv 40 år. Jeg kan ikke nå at gøre det på få år, så uden at have penge til det. Jo, hvis jeg havde uendelige mængder med penge, og bare kunne ligge og flyve rundt og bo på hotel til hotel, og bruge flere tusind om dagen, kunne jeg godt. Men det har jeg altså ikke. Så jeg skal også tænke på, hvem jeg er, når jeg er en ældre mand på førtidspension, der er ting, jeg ikke kommer til at kunne gøre. Jeg kommer ikke bare til at rejse rundt med fly rundt omkring i verden fra hotel til hotel, fordi det har jeg altså ikke penge til. Det kan man så ikke gøre for 100 kr. Om dagen eller 200 kr. Om dagen. Så, men få mig en knallert eller en bil eller sådan noget. Så, men jeg synes, det er en bedre idé med en bil, fordi man kan også ligge og sove en bil. Det kan man altså ikke en knallert. En knallert kan man kun rejse og sove med, hvis man har et telt med. Og det går altså ikke særlig hurtigt på en knallert, men det er jo også billigt så. Det kan godt være, at man sparer nogle penge på benzin, men det går også, selvfølgelig også meget langsommere, og man skal også bruge så mange flere penge til mad og overnatning. For eksempel, hvis man kører 3.000. Hvis man skal køre 3.000 km med knaller, så skal man altså bruge 10 dage på det. Og de 10 dage skal man altså bruge penge til mad og overnatning og sådan noget ting. Og på 3.000 km kan man nærmest køre 2 dage i bil, ja. Og så kan man endda sove bilen også, så. Yes, men nu klokken lidt over halv 8. Det er ikke for at lave en kæmpe lang video.